Det arbejde, du har lavet på computeren, f.eks. din tegning, forsvinder, når du lukker computeren, medmindre du har gemt det. For at gemme dit arbejde på computeren, skal du klikke på menuen Filer og klikke igen på menupunktet Gem som. Her foreslår computeren selv, at arbejdet skal gemmes i mappen Billeder. Nederst skrives navnet på dit arbejde, og klik på Gem.